Halløjsa derude. Ja, jeg har fået mig en Skyblock mod, som jeg vil lige vise jer. Eller som jeg vil lave en let's play med. Og ja, jeg har bygget sådan lidt på den. Jeg har bygget mig, ja, den starter sådan, der er sikkert mange af jer, der ved, hvordan man starter med den. Så har jeg gravet det her ned og brugt al jorden til at gøre det her område større og lavet en cobblestone generator. Det er den her. Og ja, det er nat lige nu. Jeg har sat min lysstyrke på maksimal. Og så har jeg bygget den her gang, eller vej, eller hvad man vil kalde det. Herover, og herover der stod der en kiste, og den der kaktus, den stod der. Ja, det er sådan ret meget af det, jeg vil lave. Eller hvad jeg vil lave de her næste par videoer. Jeg tror, jeg vil gøre det indtil jeg dør første gang. Og jeg spiller på peaceful, eller fredelig. Eller måske til jeg er død 3 gange, eller 5 gange. Ja, vi siger indtil jeg er død 5 gange. Men her for et par mange måneder siden, det var tilbage i november, der fik jeg mig en ny telefon. Og ja, det er det er der nok ikke særlig mange af jer, der har gættet, men det er en iPhone 4. Ja, jeg fik mig simpelthen en iPhone 4. Eller jeg købte en iPhone 4. Og så blev jeg bare rigtig glad for. Og så lige en uge eller 2 efter, så tog vi på ferie ned på Gran Canaria. Og var dernede i en uge. Og så da jeg kom hjem, så var mit SIM-kort kommet. Jeg har haft bygget en cobblestone generator her. Den er fjernet igen, og den her sten, den har jeg sat til at pege den der vej, fordi at jeg har forhåbning om, at det er den der vej, der er land. Og så bygger jeg mig den her vej. Ja, men det er jo bare sådan ret meget det. Det kommer til at tage rigtig lang tid, det der med vejen derhen. Jeg vil skippe det lidt i nogle episoder, indtil jeg kommer langt derhen. På en skyfri net. Ja, en skyfri net. Ja, fordi den her min shit. Så gik den i stykker. Ej, mine går ikke. Ej. Helt ærligt. Helt ærligt. Sådan der. Så er der luft. Ja, jeg skal hugge noget sten. Jeg vil lige pause den, indtil jeg har 3 stacks. Vi ses på 3 stacks. Undskyld, det tager så lang tid. Nu kan jeg kigge på klokken nede i højre hjørne. Der er gået rigtig lang tid. Men det var fordi,
Og så begynder det at sne her i Minecraft. Og det tog rigtig lang tid, før det var over. Og ja, som sagt, så skulle jeg begynde at vente på, at sneen det var over. Og ja, det var bare så kedeligt. Men ja, og jeg var oppe på 1,5 stack, men så lige pludselig så er jeg nødt til at bygge et hus. Eller så har jeg bygget mig et hus her, til når det er nat. Eller ikke til når det er nat, men til når det sneer for eksempel. Jeg ved ikke hvorfor jeg skulle stå med der, men så har jeg bygget et hus her. Nå, videre med cobblestone. Og hvis I kan høre sådan en baggrundslyd, så er det fordi, at jeg kan noget med musen. Og så på en måde sætter knappen sig fast, tror jeg. Og så lige nu rører jeg overhovedet ikke med musen. Så den bare hugger af sig selv. Nå, men vi ses for 3 stacks. Nej, ved du hvad, jeg sætter den op til 5. Vi ses for 5 stacks. Hej. Præcis 1 stack. 1 stack og 1. Vi ses. Okay, jeg har lige været nede og fiske op. Nu har jeg en stack og 62. Nå, jeg går i gang igen. Hej. Okay, lige nu der graver jeg bare til, at den her hakke den er gået tør. Og så begynder jeg på at lave vejen. Vi ses indtil da. Hej hej.